Ja, det er så her. Supermarked. Tomat og breadsticks. Hvad med småkager? Eller pasta? Eller mere pasta? Eller oliven? Syltet ting. Ting af oliventræet. Eller hvad med olivenolie? Der kunne det måske være sådan en lille bag-in-box olivenolie her, så man lige kan tappe af ligesom en vin her, eller sådan en lille dunk hernede på 5 liter for 1200 kroner. Ja, ja. Eller olie med smag. Eller balsamico. Eller balsamico. Afhængig af temperament. Forskellige andre ægger. Her smagedimsen. Smag på forskellige ting. Og hvis du er til trøffelting, så er der sådan en helt hylde med trøffelting. Trøffelolie, trøffelsovs, trøfler. Rigtige trøfler. Eller fucking trøffel. Is. Og pizzaovn. Og hvis du er til risotto, så er der lidt udvalg. Nå ja, jeg sagde tomater før, men her er der så et lidt større udvalg af tomater. Eller tomater med smag. For eksempel med svampe. Eller hvad med friskpasta? Selvfølgelig også lige. Så kan man købe sådan nogle drinknogen, så kan man smøre på dem. Så man sådan kort, så kan man smage på alle mulige vine. Med de der glasdage. Så er der også godt spise alkohol. Limoncello og alt muligt andet. Så kan det det bare. Slik. Og hvis det nu var limoncello, så er der lige et udvalg her. Den er ikke dum. Så er der alle delikatesserne her. Hjemmelavet. Eller osten. Så er det jeg kom fra. Det var melen. Men all in all, så hvis du er til en lille smule sådan italiensk, kom ind til supermarkedet, Støbegårdsvej, inde ved mellem Dybbølsbro og Carlsberg station. Der var lige en ting jeg glemte. Det var olivenoliesmagebaren. Her, hvor man kan smage på olivenolie med og uden
tilsætning af forskellige smagstoffer. Så ja, ja. Og i øvrigt, hvis man har lyst til at købe en Balsamico, der er lidt ud over det sædvanlige, tror jeg, så kan man købe sådan en 25 års en der.